velkommen til afsnit nummer 5. Allerede. Der er blevet en lidt meget del af det her. Okay, jeg skal vist til at lave nogle chistes. Jeg skal i hvert fald have lavet nogle ting. Så tager vi fandme det her birke, ikke? Og så får vi brugt det. Så laver vi lige en... to chistes. Jeg kan ikke lige klemme en mere. Jo, jeg vil lige klemme træen. Tre tirsdag, sådan en kommer til at være der, og så skal vi lige have sat en af dem hernede. Det er også lille mine. Smukke, smukke mine. Det bliver stadig ikke det primære kisrum, det her, ligesom før. Det bliver stort set kun til mine materialer. Og så videre. Og til lort, jeg samler op, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre alligevel. Som for eksempel dirt. Noget sten, tænker jeg. Det burde jeg måske også lige gøre med dødet der. Shum. Så den der, og så laver jeg med cobblestone. Sådan der, altså alt sådan, der ikke er færdigt behandlet og klar til at blive crafted. Det kan få lov til at være der. Det må vel være fint. Nogle æbler herned. Vi skal i dag, vi skal have bygget ting færdigt. Vi er ikke blevet bygget færdigt. Vi skal snart, ikke måske ikke lige den her episode, men grave ned længere ned af mig, vores dejlige mine. Jeg har på fornemmelse, at der er et eller andet lige bag den mur. Hvad niveau er vi på her? Det er vi på niveau 36, så der er faktisk ikke så langt igen. Så lad os se, så skal vi opbygge noget vand dernede. De zombier er godt nok irriterende at høre på. Og bum. And we are up. Jeg tænkte lidt, okay, det her det er jo sorteret fint, altså tænkte jeg. Der er lidt det kul, der nu lige skal være der i. Ej, nu bliver jeg rapet lige om lidt. Jeg ved ikke, ser den ikke meget lille ud, med min. Sådan, altså indgangsmæssigt. Vi skal have bygget etagen færdig. Åh, vi har sgu sand. Det er ikke færdigt endnu. Ved du hvad, lad os lige få styr på denne store, store kiste. Jeg tager lidt sticks, dem kan jeg godt lide at lave rigtig mange af. Så det putter vi her. Nogle oakwood planks. Der. Dirt, der skulle faktisk dernede. Så tænker jeg lidt, dem her, dem kommer jeg også have en del af. Resten heroppe, det er faktisk bare, der har været nogle saplings, der må smide her. Det her, det er lort, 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 lort. Nej, det er ikke lort. Det skal vi have gjort på et tidspunkt her. Sådan her. Det er heller ikke så meget lort, faktisk. Det er, at vi skal have bygget en farm. Det er ikke så meget lort, faktisk. Det her det er så til gengæld næsten lort. Det kan lige ryge noget der. Som noget random noget. Fuck det der lort. Nej. Vi skulle hente vores glas. Det var det, vi skulle slukke døren efter mig, så bliver jeg ikke rapet. Mens jeg sover. Glas. Glas. Det var kun de to, ikke? 27 stykker glas. Så skal vi bygge vores dejlige penthouse. Og den her, der skal jeg huske ikke. Wow! Jeg synes, jeg skulle lægge. Der skal jeg ikke have puttet min rode. Det træls ved glas, det er, hvis du sætter det forkert, så har du det ødelagt. Jeg skal faktisk lave noget mere glas. Her, der skal jeg bygge stolper henover. Der er faktisk meget, jeg skal have gjort. Wow, jeg synes, jeg lægger en hel del lige nu. Det, jeg har stadig et glas. Det smider vi lige derop. Brug en pinde. Så tager vi lige lidt smidt herned. I en mine.
det der shitet, det går ned. Nu skal jeg lige bruge nogle, nogle iron ting. Så laver vi ellers lige to pickaxes. Så går vi amok. Fordi vi kan jeg faktisk snart opbruge mit iron. Ej, det var træls det der. Faktisk bare direkte træls. Sådan der, så ryger det bare op igen. Det kan altså ikke så godt smide op lige nu. Sådan der. Sådan der, så er vi klar til at gå fuldstændig amok. Det er fordi alle de her zombier, der er lige ved siden af mig. Jeg har kun 5 torches. Jeg er nervøs nu, for jeg kan jo lave. Det skal bare være nemmere at bygge sådan en... Og der var noget jern. Super nervøs for, at jeg kan høre det lave, der jeg ved, at jeg bare bliver... kommer strømmen ind igennem væggene her og raper mig. Lidt. Jeg har taget det her. Jeg har begyndt at løbe lidt tør på hjernen. Det var fandme en lille år. Hold det helt kæft. Ja, så går man ned. Det var vi lige skulle den her fremme hurtigt. 32, der er faktisk lige et stykke igen, til vi begynder at bygge vores smukke gange. Jeg tænker bare, at vi bygger her mange gange. Jeg gider ikke bygge sådan et stort rum, eller grave sådan et stort rum ud. For det ser bare utroligt dumt ud. Jeg mener faktisk ikke engang, at det var så langt ned, jeg skulle. Jo, det var sgu rigtigt. Nu skal jeg lige se. Hvor ser det ved sidst? Du skal være... Der skal være en torch. Faktisk tænkes det at være en her. Så det er ikke fordi jeg får lidt. Eller jeg får for lidt cobblestone. I hvert fald ikke rigtig sige. Jeg har nok aldrig bygget en trappe, der har taget så lang tid. Den. Hvad er niveau 26 kun? Vi kan lige så godt gå helt vejen ned til niveau 19. Det samme altså. Så lige vel ned på et tidspunkt, så vi lige så godt gøre det nu. Så det er overstået. Skal være. Det er så træls af, at man skal godt nok bruge mange torches, når det så hurtigt bliver mørkt. Okay, 22. Ja, hov. Der ligger man til at bygge en for langt ned der. Nu gør jeg det igen. Så flot, Nico. Sådan der, det kan se ud. Skal man finde by for at løbe bøger egentlig? Eller finde papir? Det må man jo sku på en måde. Dun. Der. Så, det er det langt nok. Du er sådan niveau 18 i stedet for. Så kommer du jo her. Og det sørger for at sikre, at jeg graver mig den rigtige vej. Når jeg kommer herned igen. Bagefter skal vi bare bygge en lang gang hernede, der får vi sikkert en masse diamanter ud af. Hvis du er der, så skal du
Hvad der er, det passer lige med den sidste torch. Jeg skal få en eller anden måde at komme ned på hurtigere. Jeg vil bare tage et spring. Jeg skal bare tage mig sammen næste afsnit. Eller måske lidt af det her afsnit. Der bygger vi vores farm. Sådan der, så kan vi godt fjerne fede dyr. Det har vi ikke glemt, det her. Iron ores. Det kan sgu ikke betale så fint, så det jeg smelter det om, men sammen alligevel. Den... sådan. Kan vi lave noget bone meal? Så har jeg fået det gjort nemlig. Der vil jeg være lidt halvlang. Jeg kan ikke engang hoppe, jeg rammer sig en trap på vejen. Jeg rammer et eller andet på vejen. Så kan vi bruge det sidste af denne her dejlige iron shovel på. Så skal jeg bruge jord nu. Hvorfor tror jeg ikke det er med mig til at starte med? Stupidity. 6-7 år, må man nok. Jeg tænker at bygge min farm her omkring. Afskærme lidt søen. Og så bygge en farm der. Nu skal jeg da ikke snakke for meget, så faktisk gøre noget. Sådan der, så skal det her egentlig bare det eksisterer fjernes igen. Bum, så får vi fjernet nemlig en masse jord. Hey. Sådan der så. Hey. Der skulle der lige lidt langt ned. Får bare lavet en masse sand her. Jeg vidste det, jeg vidste det. Sådan, give me that sand. Faktisk en del alligevel. Hernede, hvis du kigger sådan under huset også. Sådan der kan det må sgu næsten være nok. Det skal jeg lige huske at få dækket til. Jeg lige føler for det. Meget sand fik 55. Hvad er det, sidder bare over på den her ene? Det kan vi sgu sagtens. Kan vi simpelthen tage det her. Oh, nej. Flere iron bars. Okay, lad os se, hvad vores næste lille projekt det skulle være. Vi er i gang med vores penthouse. Vi skal bygge noget. Hvad skal vi få bygget? Snak med mad. Skal man få knoklet den der farm igennem, eller? Den kan jo tænke sig godt vente. Wow, okay. Lag alert. Det kunne bare være rart at finde noget kul eller noget diamanter snart. Så. Det er faktisk ikke det, vi gør lige nu. Det vi gør nu, det er, at vi går op og laver en helvedes masse torches. Og så kommer vi ned, når hjernen det er færdigt. Faktisk godt, at du tør for kulder eller sådan noget, der er det ikke helt godt. Eller om skulle du bare have. Nej, det var ikke sådan, man skulle trykke.
brænder 24 torches. Det er nok til... Det ved jeg ikke, det var nok. Sådan er just like that. Åh, oh, det forvirrer nogen bæret, det her. Der skulle det egentlig langt ned. Jeg tænker allerede at begynde at grave hende nu. Nok det ligesom før. 3. Nej, vi tager 5 kun 2 ind her. Til at starte med, vi kan altid udvide. Fordi der ser vi en torch. Her så 1, 2, 3 hen. Det må så være, nu prøver vi faktisk kan tælle det. 2. 2 igen, så må vi kun mangle 3 jo. 1, 2, 3. Okay, lad os prøve at gå ned af. Se om det lykkes. Det lykkes. Vi havde ramt rigtigt. Så det starter ud småt. It's gonna be big. Oh, det skal jeg lige have det her til at spille alene faktisk. Fordi så kan man lige få lidt ro på. Plus du ikke altid spille med nogen eller være på en server og folk der skriver og sådan noget. Sådan der. Jeg ved ikke engang rigtig hvad jeg plejer at gøre med de første diamanter, der finder man gemmer dem eller hvad fanden jeg laver. Okay, jeg tænker bare at lave små gange. Sådan noget den her stilagtig. Indtil jeg sådan finder noget. Oh, nå. Starter vi her. Det er jo lidt godt. Det blev skide godt. Jeg skal bare lige finde noget. En grotte. Det gør mig lidt halvvejs nervøs, det der. Det kunne være dejligt, hvis vi lige kunne... fuck, tog bare den. Ved du? Fuck af. Fuck, jeg blev bange. Nok en af de første gange, jeg har fået et chok i Minecraft. Det var der. Alle de her grotter, vi finder, dem ting, jeg ved, dem går vi bare ind i, og så ser vi, hvad vi kan finde. Jeg er bare bange for, at vi rammer lavaen. Jeg er også rigtig bange for, at vi rammer lavaen. Jeg behøver selv ikke bekymre mig om at bygge lige eller noget. Okay, ved du hvad, vi slutter episoden her, og så tager vi op der, hvor vi slap. Vi ses, glem ikke like, subscribe, det hjælper en del. Hej hej.